indledende ord, Tobias. Så er vi på den igen. Så er vi på den igen. Tobias har lovet, at han fanger fisk. Ja, jeg tager ikke hjem, før jeg fanger fisk. Ja, det bliver godt. Det er fandme lækkert. Og det bliver koldt. Nej, det bliver ikke koldt. Det bliver koldt. Det er ikke koldt. Frostgrader. -1 er ikke rigtig frostgrader. Hvad siger herren? Let's do it. Skål. Så vil vi godt sige tak for i aften. Jo. Hvad er klokken? Ikke nok. Nå. Det virker som en flot skov. En meget ujævn skov. Men det kan man jo være ligeglad med, når man sover i hængekøjer. Ja. Masser af træer. Ja. Også masser af dyr i skovbunden. Masser af myrer. Og mit telt står åbent. Jeg kan godt se, at de alle sammen er på vej der. Ja, ikke? Jo. Jo. Nærmest en motorvej ind i mit telt. Ja. Hvor fanden skal vi lave bål henne? Den skal vi drikke af. Det kan man ikke få det dårligt. Husk for Guds skyld at filtrere jeres vand. Eller koge det, eller begge dele. Tobias har lovet, at han hopper i. Ja. Det har så været off-kamera, at han tror, jeg har lovet det. Skynd jer at skrive ned i kommentarfeltet, hvis Tobias skal hoppe i vandet næste gang. Nu har jeg mistet 2 blink. Fordi det åbenbart bare ligger træer over alt ude i det vand der. Jeg håber sgu Tobias, han har bedre held end jeg har. Ikke et eneste tegn på liv. Det mindste er været godt. Ingen fisk. Ja, fisk blev det jo ikke til, men skål.
7%. 7. 7? 6? Nej. 0. Det gider vi ikke høre på. Nå. Hvorfor er det, vi sidder med sådan et stort stykke metal på jorden? Det så bare sejt ud. Ja, det var det eneste, der handlede om. Hvorfor er det, man sidder med et stykke metal på jorden, Tobias? Man skal jo helst gerne efterlade naturen, som man finder den. Minus det træ, man skal bruge til bålet, selvfølgelig. Men skovbunden, den ser sådan lidt let antændelig ud nogle steder. Så Man kan jo også antænde rødderne på træerne. det kan man nemlig. Og nogle gange sådan en skovbund, den kan godt ligge og ulme i mange timer, hvis du har haft et bål. Så når I tager i skoven og drikker med gutterne, bare lige husk. At de skal have nok øl med, og pas på natur. Pas på natur. Pas på natur. Skal man bare gå i gang, lige så snart man har lidt? Ja, det skal man. Skal man? Det skal man Det virkelig. skal man bare. Det er man simpelthen nødt til at gøre. Ikke? Okay. Jeg tænder sgu det bålet. Er det ikke det, vi er her for? Jo, det var også. Jeg håber, du får gang i det der. Jeg får gang i det. Jeg har gang i det. Der er gang i det hele, mand. Hvad skulle vi med de der småpinde der? Småpinde? Det skulle vi ikke bruge. Nå, det er til når først vi har fået gang i bålet. Nå, Vi skal altid starte med store stykker først. store stykker først. Det er noget helt ud. Nej, der er en lille bit frem. Jeg kan ikke se noget. Det er væk nu. Nå, lad os se Mikkel starte et bål. Så vil Mikkel gerne bede om en masse små, sådan helt små pinde. Er det helt småt? Helt småt. Småtteri. Småt. Kom nu. Nå. Snakker du om? Slap af, Batman. Hvad synes du om mit bål i forhold til dit? Jamen, jeg synes, at du har gjort det godt. Men jeg synes også, der må være nogle point for, hvem der fik flammer først. Ja. Nå, men så er det jo dit bål. Tak. Men så du lige, hvordan jeg bare hæv et bål ud af min baglomme? Jeg så det. Skål. Jamen, skål. Perfekt. Nå, det er kun, når du tænder. Ja, jeg tænder på småpinde. Det vil blive mørkt. Det går hurtigt lige pludselig. Tjek et stykke. Så. Jeg tror også rimelig hurtigt, at kunne blive dejligt lunt i soveposen i nat. Alt for varmt. Nej. Jo, Nej. alt for varmt.
Må jeg ikke glemme hyggen? Jeg er for at drikke... Nej, Vi er for hygge. hygge. Ja, bare hygge. Det er 2 grader. Puh, Det er jo godt, det ikke er mig, der mener. Det var dagen i dag. Nu vil jeg ikke mere brænde. Nej. Ingen fisk i dag. Nej. Prøver igen i morgen. Ja, men det var da en udmærket dag. Det vil være nede på 1 til 0 grader. Det skulle blive minusgrader i nat, ikke? Jo, minus 1. Børneminusgrader. Så vil jeg altså melde mig på børneholdet og sige, at det er fandme koldt. Det er i orden. Vi ses i hvert fald i morgen. Bright and early. Bright and early. Eller noget, der ligner. Godnat. Og sov godt. Godmorgen. Tidlig morgen blev det jo ikke til. Det er skide koldt udenfor, men der er dejligt varmt her i sovehusen. Men jeg tænker, at Mikkel han er stået op for længst, så det kunne være, at jeg også kunne komme ud af fjerne. Lad os se. Der er is. Så koldt er det. Fy for satan. Så er morgenmaden skulle sat over. Jeg går ud i solen og nyder en kaffe. Ej, hvor er det dejligt. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Det er mens Tobias han kæmper med bare at koge vand. Så kan jeg sidde herude i solen og nyde god morgenmad. Jeg tror, Mikkel synes, jeg lugter. Han har efterladt sin stol. Og så er han bare simpelthen stukket af helt derovre. Jeg ved ikke, om I kan se ham. Når lige at komme ud af teltet her til morgen. Og så stikker han af. Det er hyggeligt at være på tur med dig. Det er så ærgerligt, hvis ikke vi får fanget en eneste fisk. Vi er bare dårlige til at fiske. Every meal is made by our skillful team of chefs. Vi er bager. Det er Grannåle-te. Det har jeg set i Alene i Vildmarken. Det har jeg også set. Jeg tror, man skal være ret desperat Det tror jeg også. for at få et eller andet smag end vand. Ja. Må tage 10 ting med. Kaffe. Kraftedme. Fuck soveposen. Så bare kaffe. Tobias' revanche. Revanche. Jeg tror på det, Tobias. Jeg håber på, at jeg tror på det. Så nu. Jamen altså. Smukt.
dygtig. Tak. Hvad er det, du har der? Det er da en gej. Det kan jo ikke hedde sig, at vi glemmer hyggen. Det er ikke mig. Hvem er det så? Gode ting tager tid, ikke? Det tager ikke lang tid at knappe en øl op. Men man skal lige ud og købe den først, ikke? Nej, man har dem sgu da. Nogle gange bliver jeg tænkt over. Det er sgu sengetid. Det har været en acceptabel dag. Men der har ikke været noget som helst livstegn i vandet. Det skulle blive omkring de der 0 grader i nat. Måske lidt køligt. Vi ses i morgen til morgenkaffen. Morgen. Det hårdeste ved en kold morgen. Eller en kold nat. Det er før man kommer ud af soveposen. Man har bare ikke lyst. Mor heller. Det er slut. Vi skal hjem. Vi skal pakke sammen. Vi skal have noget kaffe. Jeg synes lige, I skulle vide, hvordan det er at være på tur med Tobias og jeg. Stod op, drak 2 kopper kaffe, pakkede alt mine ting ned. Så er der Tobias. Morgen, Tobias. Morgen. Sover som en bjørn. Så er vi der. Yes. Let's go. Det var det for den her gang. Ja. Ja. Men det var da en hyggelig tur. Ja. Masser af båd. Masser af båd. Det er det vigtigste. Ja. Så nu er det bare den obligatoriske ladetur/Burger King-tur. Det bliver godt. Ah, det bliver så lækkert. Ved du hvad jeg skal have? Jeg skal have en milkshake. En milkshake? En milkshake. Nå, okay. Ja. Godt så. Ja. Tak fordi I så med. Hygge.